Hvad så, Beppe? Jeg er på motionscyklen, og jeg prøver at se, om jeg kan optage en video, mens jeg er på motionscyklen her. Det kan godt være, at det kan godt være, at videoen ikke bliver til noget, men vi prøver i hvert fald, ikke? Nå, gutters. Hvad er det, ikke? Hvad er det i går overfaldt Villarreal-spilleren Banna, eller hvad han hedder? Og ja, mine damer og herrer, karrieren er slut for, hvad er det? Du kan ikke planlægge et overfald på den her måde. Det kan du ikke. Altså, han er forbillede for en masse børn i verdens største klub, Real Madrid. Det er verdens suveræn største klub, Real Madrid. Det må vi erkende. Især efter sidste år her, hvor det vundet Champions League så mange gange. Og ja, han har vel sagt noget om hans ufødte søn, og det er meget ubehageligt. Det er det selvfølgelig. Men man må aldrig overfalde folk for, hvad de siger. Hvis han nu havde slået, hvis ham med Villarreal-spiller nu havde slået ham, og så han selvfølgelig forsvarer sig selv, det giver mening. Men fordi man fornærmer familien, det er ikke grund nok til at slå folk. Der er mange, der vil være enige i med hverdags handling. Der er mange, der vil sige, ved du hvad, du kan aldrig nogensinde fornærme familien osv. Det skal man her aldrig gøre, det er klart. Det skal man ikke, men man kan simpelthen ikke overfalde nogen på grund af det, de siger. Og man kan heller ikke. Lad os sige, at det var på banen, han lavede en Zidane. Hvis I kan huske VM-finalen 2006, hvor Zidane, han stanger Materazzi i hovedet. Det er snart 20 år siden, ikke? 17 år siden. Eller han stanger ham i brystet, fordi han fornærmede hans søster og mor, tror jeg det var. Det var på banen. Det her, hvad han lavede, det er meget værre, for det er uden for banen. Han står og venter, Villarreal spillerbus. Han skal i fængsel flere år, hvad er det? Det er selvfølgelig ubehageligt, og han har ikke sin følelsesvold. De har lige tabt, og han har fornærmet hans familie på banen. Det må man selvfølgelig ikke. Ja. Det er selvfølgelig dårlig stil, men det er noget, man skal kunne klare. Du må aldrig slå folk. Vi kan ikke leve i et samfund, hvor man slår folk på grund af det, de siger. Det kan vi jo ikke leve i, så ja. Hvad er det? Karrieren skal være færdig her, og det er ligegyldigt, hvilken spiller det har været. Så skal karrieren være færdig. Det skal den. Vi havde Cantona, som sparkede en sangspark på en spiller, eller for en, Sheffield United for fanden, der skulle karrieren også være færdig for Cantona. Han fik 8 måneders karantæne, men det var ikke nok. Hvis du gør det her, så skal du i fængsel. Jeg tror, vi har haft Joey Barton og så videre, som har gjort det. Det er fængsel med ham. Det er fængsel med ham at være det flere år. Det tror jeg dog ikke, han kommer. Jeg tror dog ikke, han kommer i fængsel. Det tror jeg ikke. Du ved, det er jo som det er, ikke? Altså. Men han skal i fængsel. Du må ikke overfalde folk på grund af det, de siger. Det kan du ikke. Altså, det kan du bare ikke. Altså, det går ikke. Det er ikke sådan en verden, vi kan leve i. Så går det op i her hat og briller, så bliver det. Ja, så bliver samfundet styret af noget fuldstændig vanvittigt, ikke? Så bliver det fuldstændig vanvittigt, ikke? Og Spanien er et fornuftigt land, ikke? Så derfor så er det forholdsvis fornuftigt land. Der er nogle lande, der er værre, ikke? Så ja, jeg er ked af at sige det, men alt andet end udelukkelse på livstid til at være det. Det er en joke. Han skal i fængsel. Han kan ikke være forbillede for børn, når han planlægger. Han står og venter på hvad hedder det? Han står og venter på Villarreal spiller om ved bussen. For at forestille dig, at Suárez, han fik 4 måneders karantæne for international fodbold for at bide Chiellini i en kamp i skulderen. Men det her, det er 1000 gange værre. Det er noget, som sker i kampens hede. Det er selvfølgelig skidt. Men han venter til efterkampen, og han er så sur, at han slår ham direkte i hovedet. Og det er confirmed alle steder fra, så det er ikke bare noget med noget. Karrieren skal være slut for at være det lige meget, om man er Real Madrid-fan eller ej. Og ja, der er mange, der er enige med, at det er godt gjort. Det var ikke godt gjort. Hvis du spørger ham nu, så fortryder han det virkelig meget. Karrieren skal være færdig for at være det. Minimum. Farvel til at være det. Han kan ikke fortsætte sådan her. Du kan ikke have en psykopat voldsmand i en klub, selvom at han forsvarer familiens sager. Hvis man skal tage den helt derud. Det kan du ikke. Slut til at være det. Fængsel flere år. Og skal aldrig lov til at spille fodbold igen. Lad os se, hvad der sker. Hej.